Det jeg står med her, det er en grøn anole. Og anolen, den kommer fra den sydlige del af USA, hvor den bliver kaldt for den amerikanske kameleon. Og det er, det refererer selvfølgelig til dens evne til at skifte farve. Den jeg står med her, den som I kan se, den er helt grøn. De kan også skifte farve, så de kan blive helt nærmest chokoladebrune. Anolen her, den lever af insekter, som den fanger op i træerne, hvor den lever. Den kan også godt lide at søde sager, altså sådan noget, for eksempel noget sirup eller noget honning eller noget, som den selv også ligger i sig. Anolen her, det er en forholdsvis lille øjne. For hannens vedkommende, så bliver de ikke ret meget større end 18-20 cm. Anolen her, den er æglæggende, og den ligger typisk omkring 2-3 æg ad gangen, og det kan altså gøre op til, at den har lagt 10 æg på sådan en avlsæson.